Skal du Nordfanta? Hej. Vi synes, vi har haft 3 gode dage. Ja, jeg er enig. Hvad har du at sige? Ja. Du skal sige, hvad du synes. Ej, din tos. Jeg kan se, hvad du laver. Nej, det gik i stykker. Hans cap. Hallo, hans cap gik i stykker. Vi har haft en masse spændende fag, som har været utrolig spændende. For eksempel innovation. Dejligt og sådan noget. Du har knækket den her, din tos. Ej, Ja, du skylder mig en ny cap. Og så er det ødelagt. Chelles hat. Hvad hedder han nu? Tille. Chelles hat. Han hedder Christian. Han hedder Christian Tille Schmidt. Så lige et nummer på. Så. Hallo, Tille, kan du lige vise, hvordan man snakker tysk derovre? Giver du lige lidt over? Kom. Tille er bedre. Tille er bedre. Okay, vi stopper.